Hej sammen, en lille hurtig tutorial på, hvordan man kan lave thumbnails, episode thumbnails, meget, meget hurtigere, meget, meget nemmere. I stedet for, at man sidder og ændrer tallet en efter en efter en, gemmer et nyt thumbnail osv., så kan man faktisk automatisere det i Photoshop selv. Det, man skal gøre, det er, at man skal have en mappe med en enkelt fil i. Der, hvor du gerne vil lægge din thumbnail, så skal du have en mappe, jeg har på min desktop. Der har jeg ASO thumbnails, jeg er i gang med Assassin's Creed Odyssey. Åbn den map, lav en tekstfil, faktisk ligegyldigt hvad den hedder. Det vigtige det er hvad den indeholder. Så inde i den her, der står episodes, det er navnet på det her dataset, som thumbnail eller som Photoshop skal have. Og så skriver du dernede under, hvad for noget du gerne vil have stående i dataset. Så hvis du ikke vil have 01, men bare 1, eller du gerne vil starte på 50 til 100 eller et eller andet, så kan du gøre det. Det er bare vigtigt, at hver eneste thumbnail du gerne vil have ud, hvad for en tal eller hvad for en dataset vil du gerne have på der. Det gemmer du der, så kan du lukke den ned, sådan set. Så kan du gå hen. Det er vigtigt, at du har nummeret. Jeg har nummeret for sig selv her. For ellers så skal du skrive mere i den der tekstfil, så skal den indeholde episode dot. Det er nemmere at bare skrive 01, 02, 03 eller 1, 2, 3, 4 osv. Og den har vi så, det er nemmest, hvis du lægger den her øverst, men det behøver ikke at lægge øverst. Det vi så gør, det er, at vi går op i image, vi går op til variables, og så går vi op til define heroppe. Under define, der vælger vi det layer, som vi gerne vil have, at vi ændrer på hver thumbnail. Det er number i min case her. Så trykker vi på den her text replacement, og der er det så vigtigt, at vi skriver navnet på datasættet. Så den der fil, vi havde åbent lige før, det der står herom, det skal stå herinde. Det er meget, meget vigtigt. Efter vi har gjort det, så ikke tryk OK, gå ind i datasets, og herinde i datasets, der kommer til at være tomt. Så går vi ind import, og så siger vi select file. Og så finder vi den her episodeliste. Så den her tekstfil. Den loader vi ind. Trykker vi OK. Det er fordi, at den ikke hedder episodes. Den hedder bare episodes. Den hedder episodes. Nå, episodes. Jeg manglede et S herude. Der kan vi bare se, det er meget, meget vigtigt, at den her den faktisk hedder det rigtige. Så vi går ind i datasets igen, og så prøver vi at trykke import igen. Select files, desktop, ASOE thumbnails, trykker vi OK. Nu virker det. Og nu kan I så se her. Her har vi de 10 datasets. Det er de 10 episoder, som jeg har inde i min fil. Der trykker vi simpelthen bare OK. Så det, vi skal ud i nu, det er fil, og det er export. Og så skal vi have dataset as files. Så der vælger vi igen, hvad vi vil gerne. Her der vælger vi så, hvad vi vil gerne have de her forskellige PSD-filer til at hedde. Desværre så kan man ikke direkte gøre det her til JPEGs. Det gør vi i et steppet ekstra lige om lidt, men det er super, super simpelt det hele. Det jeg bare har gjort, det er, at jeg har bare kaldt den dataset number. Det vil sige, at den tager bare de numre, som der er inde i den her episodeliste, og så smider den ind som en PSD-navn. Så det er alt, hvad vi skal gøre, og så skal vi selvfølgelig også vælge, hvor det skal gemmes. Der går vi igen ud på vores thumbnails, trykker Select Folder, og så trykker vi OK. Så det, den gør nu, det er, at den genererer de 10 PSD-filer. Dem kan vi super nemt lave om til JPEGs i Photoshop også. Den har han lavet den færdig nu, det vil sige, at de ligger her. Det er igen den samme folder, som vi havde før. Så nu går vi op i File, og så siger vi Scripts, og så siger vi Image Processor. Når vi trykker på Image Processor, så kan vi select den folder, hvor vi har vores PSD-filer. Så igen, jeg går tilbage til min desktop herinde, og det er sådan den her folder, jeg har. Det er sådan set alt, jeg skal sætte. Den er sat til at save som JPEG, og så har jeg sat kvaliteten til 10. Den kører op til 12 og ned til 1, tror jeg. Og så trykker vi simpelthen bare Run. Så kan I se her, at den åbner de forskellige filer. Og så gemmer den simpelthen som JPEG, så vi kan gå ind bagefter, og så kan vi slette de her PSD'er. Det fede er her, du kan lave den her episodeliste fra 1 til 100 for eksempel, og så kan du bare køre den igennem alle dine thumbnails, når du er færdig. Den er simpelthen færdig nu, den har lavet en mappe her, der hedder JPEGs, og her har vi altså alle vores episoder i rækkefølge. Så ja, det er i hvert fald en meget, meget nem måde på at gemme thumbnails på. Jeg håber, det her har hjulpet dig, og det har i hvert fald hjulpet mig, så jeg har bare allerede, når jeg starter en let's play eller en playthrough på Twitch, så kan jeg allerede lave 50 episoder thumbnails, og så er det super nemt at importere dem. Håber, det har hjulpet dig. Hej.